ikke været kønt, Mads. Det må vi bare erkende. Vi kan starte med Brøndby og se, hvordan procenterne de fordeler sig der. Og Kip, jeg vil bare sige, jeg har aldrig nogensinde set en af de førstepladsen i 3F Superligaen godt halvvejs ind i sæsonen. 1% chance for at vinde det danske mesterskab. Og det er også, vi skal lige huske at sige, at den er jo dynamisk, så den kan jo godt ændre sig i løbet af sæsonen. Ja, og jeg vil næsten gå så vidt som at sige, det er et af de dårligt spillende hold, vi har haft som tophold i Superligaen i meget, meget, meget lang tid. Altså, jeg mener jo, de har været så absurd effektive, Brøndby. Over en hel sæson. Det kommer bare ikke til at holde over en hel sæson. Der er ikke nogen, der vinder mesterskabet ved at skabe så få chancer. Several months later. Company. Så er det vel ikke helt forkert at kalde det, Brøndby er. Altså, også her ser man jo helt Danmarksmester i fodbold.